Hvis du bruger Microsoft Edge-browseren, så har du allerede indbygget Copilot til 65 i din browser. Og det betyder, at du faktisk har mulighed for at få Copilot til at analysere indholdet af det browservindue, du ser på. Det vil jeg vise lidt om i den her video. Her er jeg gået ind på adressen copilot.microsoft.com, og så åbner Copilot jo op her i min browser. Det kan man jo gøre fra en hvilken som helst browser. Men fordi jeg her sidder i Microsoft Edge, så kan jeg gå op og klikke på ikonet her. Så åbner Copilot op i en selvstændig rude. Det er altså præcis det samme billede, jeg har kørende i de her to ruder. Og det kan man udnytte til mange ting. For eksempel det her. Her er jeg gået ind på Aarhus Teaters hjemmeside, og nu kan jeg bruge Copilot til at forholde sig til det, der er i den rude herover. For eksempel det her. Hvad handler den her side om? Så giver Copilot mig en opsummering af, hvad indholdet er på den her side. Det kan jeg eventuelt arbejde videre med. Vi vil gerne tilbyde billetter til forestillingen gennem vores personaleforening, så jeg skal lige skrive et lille indlæg til vores personaleforening på vores intranet. Så det kan jeg jo eventuelt lige bede Copilot om at gøre. Den kommer så med et udkast til en artikel, som jeg kan vælge at bruge direkte eller redigere i. En anden måde, man kan bruge det her på, det er til at få analyseret hjemmesider. Her er jeg gået ind på min egen hjemmeside, og selvom det måske nok er lidt rigeligt bøf i egen bacon, så er jeg sikker på, at jeg ikke får nogen problemer med rettigheder med ejeren af den her hjemmeside. Jeg vil gerne spørge Copilot, om den kan komme med nogle konkrete forslag til at forbedre den her side. Og det gør den jo så. Så her har jeg fået nogle bud på, hvordan den her hjemmeside den kan forbedres. Jeg kunne for eksempel også spørge den om at give mig en liste over de vigtigste keywords til søgemaskineoptimering, som er på den her side. Og det har den så fundet her. Så Copilot i Edge kan altså også bruges til på den måde at analysere hjemmesider. En anden måde at udnytte Copilot i Edge på, det er ved at analysere filer. Her har jeg åbnet en 286 sider lang PDF-fil, som jeg har downloadet fra Berlins bystyres hjemmeside. Man skal nok være pænt god til tysk for at hive indholdet ud af det her, men det kan jeg jo få Copilot til. Jeg kan bede den om at lave en opsummering af det her dokument, og så få den til at svare på dansk. Og så giver den mig på den her måde et overblik over, hvad den her 286 sider lange PDF-fil egentlig indeholder. Til sidst vil jeg vise et eksempel på, hvordan Copilot også kan analysere videoer på YouTube. Her har jeg fundet en video, der åbenbart handler om noget med noget Power BI i Excel. Så lad os prøve at se, hvad Copilot kan gøre ved det her. Giv mig en opsummering af denne video. Det kunne Copilot rent faktisk godt gøre, og hvis jeg klikker her, vil jeg springe direkte hen til der i videoen, hvor den har lavet et timestamp på det her. Det er ret imponerende, hvis man spørger mig. Så hvis man bruger Microsoft Edge-browseren, så har man altså muligheden for at have Copilot med sig til at analysere alt det, der foregår i vinduet eller i ruden ved siden af.